I dag skal vi se på en opstilling, der indeholder en digital tæller, en digital dekoder og en NAND gate. Det er den opstilling, vi kender fra tavle 8 fra lektion 18. Den digitale tæller er en 74163. Den har vi anbragt hernede. Og i den her opstilling, der skal vi bruge tælleren som det, den er beregnet til, altså en komponent, som kan tælle opad af binært, indtil vi resetter den. Så har vi vores digitale dekoder, en 74138, som vi har lært om tidligere i kurset, og som vi skal bruge, når vi skal lave vores trafiklysøvelse. Og endelig så har vi en 7400, som er en ganske almindelig NAND gate. På diagramtegningen på tavlen, der kunne vi se, at tælleren var sat op på en sådan måde, at count enable er lige med 1, og det gælder begge count enables, og parallel load er lige med 1. Det vil sige, at den funktion, den har vi deaktiveret. Og så kunne vi se, at vi havde en forbindelse fra master reset hen til en NAND gate, og NAND gaten, den blev fødet med Q2 og Q0. Og det vi lærte, da vi kiggede på tavlebilledet, det er, at det svarer jo til, at når vi kommer til en bestemt binær værdi, nemlig den, der hedder 101, at så får vi udført en reset funktion. Og lad os starte med at tage et helt simpelt kig på opstillingen. Vi starter med at se på, hvordan den digitale tæller egentlig opfører sig. Og når vi kigger på den digitale tæller, så skal vi udelukkende kigge på det ciffer, som står længst til venstre. Så får vi set, hvad det er for en sekvens, vi tæller igennem. Og når jeg trykker på knappen her, så klokker jeg opstillingen og skulle gerne tælle en frem. Og det kan vi se med det samme, det gør vi. Vi tæller fra 0 til 1, og vi kan se, at der tændt samtidig en lysdiode herover, som viser os, at nu er Q0 blevet lige med 1. Trykker vi en gang mere, kan vi se, at nu tæller vi til 2. Nu har vi den binære værdi, som hedder 010. 3, så har vi 011. 4, så har vi 100. Og trykker jeg en gang til, har vi den binære værdi 101. Og fordi det netop er Q2 og Q0, der er forbundet hen til NAND-gaten, så er det nu, der kommer til at ske noget. Nu har vi 1 gange 1, det giver 1, inverteret, det giver et nultal. Så nu putter vi altså et nultal ind på den aktive lave af reset-indgang. Og det vil sige, at kredsløbet er nu klar til at blive reset, når jeg trykker mig frem til næste klokperiode. Vi kan prøve, og ganske rigtigt, vi kan se, at vi gik tilbage til tælleværdien 0. Så vi kører altså igennem en sekvens, der går fra 0 og tæller med 5, så udfører vi en automatisk reset. Det jeg også har gjort i den her opstilling, det er, at jeg har forbundet outputtet fra den digitale tællers Q2, Q1 og Q0 hen til de tilsvarende inputs A2, A1 og A0 på en digital dekoder. Og en digital dekoder, ja, det var jo sådan en opstilling, der kunne tage en binær værdi, i det her tilfælde med 3 bits, og så kunne den blandt et antal udgange, der svarer til antallet af kombinationer for inputbitsene, det vil sige 8, så aktiverer den en og kun en af udgangene af gangen. Forudsat altså, at jeg overhovedet har enablet, altså aktiveret outputtet. Vi har nemlig 3 enable-ben på den her digitale dekoder, og de skal alle 3 have den rigtige værdi. Og hvad der er den rigtige værdi, det kan man se på diagramtegningen. Hvis der er en inverteringsbolle på inputtet, så er inputtet aktivt lavt og skal forbindes til 0. Hvis der ikke er en inverteringsbolle, så skal inputtet forbindes til 1 for at aktivere outputtet. Og vi kan jo faktisk prøve at tage det input, der hedder E3, og det er aktivt højt. Hvis vi nu forbinder det til et nultal, altså sætter det lavt, giver det populært sagt den forkerte værdi. Så betyder det, at vi ikke får aktiveret nogen af udgangene. Og i det her tilfælde, der svarer det til, at alle de 6 lysdioder, jeg har forbundet her, at de alle sammen lyser. Der er altså ikke nogen, der er aktiveret, skiller sig ud. Der er ikke nogen, der er 0. Og når det er nultallet, der indikerer aktiv, så er det igen fordi, der sidder en inverteringsbolle på outputtet, hvis vi kigger på diagramtegningen. Så her fik vi altså deaktiveret alle lysdioderne. Tager jeg nu og aktiverer min dekoder igen, nu giver jeg den et ettal, så kan vi se, at nu slukkede faktisk den ene af lysdioderne, den der svarer til 0.
Og at det er den, der svarer til 0, ja, det skyldes, at lige nu har vi tælleværdien 0, som vi putter ind i dekoderen, og dekoderen svarer ved at aktivere udgang nummer 0. Nu prøver jeg at køre min sekvens igennem igen, som vi gjorde fra før. Nu klokker jeg tælleren. Tælleværdien skifter til 1, og vi kan se, at nu er det lysdioden, der svarer til kombinationen 1, der er slukket. Klokker jeg igen, så er det nummer 2, 3, 4, 5, og så starter vi forfra. Og vi kan se, at det her aktive nultal, det rykker altså ganske enkelt en plads, hver gang jeg klokker tælleren. Og nu er det så forholdsvis nemt at se på outputtet. På tavlen, der fandt vi frem til, at outputtet skulle være tændt i den situation, hvor vi har tælleværdien 2 eller tælleværdien 4. Og det er fordi outputtet, det bliver skabt i en NAND gate, hvor NAND gaten er forbundet til det signal, der svarer til den her lysdiode, og det signal, der svarer til den her lysdiode, altså nummer 2 og nummer 4. Og en NAND gate, den virker på den måde, at hvis der er to nultaller, eller bare et enkelt nultal i inputtene til den, så svarer den ved at give os et ettal. Får den to ettaller, så svarer den ved at give os et nultal. Og i situationen, hvor vi, som vi står i nu, altså til værdi 0, der har vi et ettal på udgang 2, et ettal på udgang 4. Vi kan se, at begge lysdioderne lyser. 1 gange 1, det giver 1. Inverteret, det giver 0. Derfor er vores output altså 0 i den her situation. Og vi kan lige prøve at tænde for outputtet, men der skete ikke noget. Vi skal se på den lysdiode, der sidder herhenne, men der skete ikke noget, jo netop fordi outputtet skal være slukket. Nu prøver vi at klokke. Der kom vi hen til tælleværdien 1. Der er stadigvæk et ettal herfra og et ettal herfra, der kommer hen til NAND-gaten, altså stadigvæk et lavt output. Men næste gang, når jeg klokker mig hen til toeren, så skulle vi se, at outputtet tænder. Det kan vi se, det gjorde vi nu. Nu har vi et nultal og et ettal ind i NAND-gaten. 0 gange 1, det giver 0. 1 inverteret, det giver 1. Nu klokker jeg mig videre hen til udgang nummer 3. Toeren og 4'en er begge to ettaller. Outputtet slukker. Nu kom jeg hen til nummer 4, og outputtet er tændt igen af samme grund som før. 5, outputtet er slukket, og vi starter forfra. Så vi genkender vores sekvens. Der tænder vi outputtet, slukker, tænder og slukker i de næste 4 perioder. Og som vi også så på tavle 9, ja, så svarer den her sekvens faktisk meget præcist til lige præcis det ene af de gule lys i vores trafiklysopstilling. Så når vi skal bygge vores trafiklys, skal vi sådan set bare sørge for at tilføje nogle yderligere kombinationer, således at vi får tilføjet nogle flere outputs og ikke kun det her ene gule lys.